Hvad fanden er der med ham der? Hvorfor er han sådan? Han skal da spørge sin mand. Ja, nu er jeg jo altså ikke typen, der render med sladder, men Ivan, han har jo altid været lidt af et fænomen her på hospitalet. Det ved jeg ikke, om du er klar over. Hvor fanden skal vi det fra? Han er syg. Han er meget syg. Ja, det ved jeg sgu godt. Nej, jeg er ikke sådan. Nå ja, det er han også, men... Nej, han er rigtig alvorlig. Møghamrende syg, ja. Hvad fejler han da? Cancer. Han har en svulst oven i hovedet på størrelse med en volleyball. Ja, den unden lyne har aldrig set nogen med så stor en svulst oven i hovedet som Ivan. Ved du hvad? Jeg smadrer dig, hvis du også fortæller mig, at han er en omvandrende mirakel nu. Har du nogensinde hørt om Ravashi-syndromet? Kilman Ravashi var en indisk fodboldspiller, som fik begge fødder kørt af ved en go-kart-ulykke i 1957. Det specielle med Ravashi, det var, at han i en choktilstand efter ulykken løb hjem på stumperne af sine ben. Hans hjerne blokerede simpelthen for det faktum, at han ikke længere havde nogen fødder. I 2 måneder passede han sin træning. Han beholdt endda sin plads som midtbanespiller på sit hold i Bombay. Uden fødder? Det var et dårligt hold. De lå vel i midten af det, vi herhjemme kalder for serie 5. Men Ivan, han har været igennem så mange ulykker i sit liv, at han er blevet nødsaget til at opfinde en grund til det, for at kunne holde det ud. Derfor har han opfundet, at fanden eller satan er ude med riven efter ham. Spørger du Ivan, jamen så vil han sige, at alting det er en test. Du er blevet sendt for at teste ham. Hans cancer er en test. Hans handicappede dreng er en test. Heroppe i Ivans hoved kæmper han en indædt kamp med selve satan. Og Ivan, han har sgu ikke tænkt sig at tabe dog. Så han blokerer ligesom Ravashi. Han fornægter simpelthen alt, der ikke er godt. Død, lemlæstelse, ulykke, ondskab, jamen den slags eksisterer slet ikke i Ivans verdensbillede. Men hvis han fortrænger det, hvorfor bløder han så ud af øret? Det spørgsmål, det stiller vi os selv. Personligt, så tror jeg, det er, når det kommer for tæt på. Der er nogen, der er ved at trænge ind til ham. Ivan, han er blødt ud af øret en gang før. Det er 3 år siden. Hvad skete der der? Ja, nu kendte du jo ikke hans søster Katinka. Hun var en værre smatsug. Bollet med Gud og hver mand. Nå ja, jeg knæppede hende sgu selv. En gang hun var inde for at få taget på løberen. Da hun kørte galt og døde nu, der var Ivan ved at bryde sammen. Og der blødte han ud af øret, og hans sygdom den blev værre. Hvad så? Nå ja, du kender jo Ivan. Og derefter så fløjtede han fandme lystigt igen. Men det vil sige, man kunne slå ham helt ihjel, hvis man fik ham til at indse tingene? Ja, teoretisk, ja.